Dansk før breakthrough. Kortsvar dialog med den og det. Blæser det? Ja, det gør det. Skinner solen? Ja, det gør den. Er det mandag i morgen? Ja, det er det. Var det torsdag i går? Nej, det var det ikke. Er det den 31. marts i morgen? Nej, det er det ikke. Var det den 19. april i går? Ja, det var det.